Vi har været her 14 dage, og første uge var meget undervisning, og der var mange oplæg, der var mange sådan nogle ting, som vi også har i skolen, bare med forskellige mennesker og folk, som var eksperter inden for områderne. Jeg synes på et tidspunkt tænkte vi, at er det for meget det her, eller lærer de noget ved det, men i løbet af anden uge, hvor vi havde værkstedet, der kunne man ligesom høre, at de havde ligesom taget det til sig, at det var noget, der var blevet til deres. De kunne huske alt det her viden, og de kunne fortælle deres forældre noget. Så jeg vil sige, at de har lært meget mere, end de har lært på flere måneder i skolen. Det er med at få fingrene i jorden og vide, hvor vi kommer fra, og materialerne kommer fra, så vi får en nærhed til tingene, vi beskæftiger os med. Hvordan opstår et hus? Det kommer ikke af sig selv. Hvor kommer materialerne fra? Få fat i det fundamentale ved livet, simpelthen. Det er rart, at børnene kommer ud og prøve noget andet, end at sidde i skolen bare. Ja. Og gange og dividere og gøre ved. Ja. Jeg synes, det er et fedt projekt. Er du selv blevet klogere? Altså, er hun kommet hjem og fortalt? Ja, hun har tegnet og fortalt og vist alt det, hun har lavet hen i smeden og sådan noget. Ja. Det er hængt op derhjemme. Okay. Hvad giver det Lokalmuseet at være med i det her? Det giver først og fremmest nye oplevelser omkring, hvordan man kan lave læringsformer. Vi er jo traditionelt så nogen, der kommer ud lige og fortæller en halv eller en hel time, og så smutter vi igen. Og så har eleverne skulle fået dagens historietekst. Det her med, at vi selv er med, vi selv er aktører, vi selv er med i hele planlægningen og alle de praktiske opgaver, og giver en helt anden dynamik og en helt anden måde at arbejde med eleverne på. Hvordan har bibliotekets rolle været i forhold til det her? Vi har jo haft den her del med at skulle være videnscentralets del. Men vi har jo også ikke været praktiske grise i det her med at udfolde så meget, men og så alligevel også. I går der brugte jeg jo en time på at klippe billeder for eksempel. Det var et stort ønske, at det også var klar til selve det, at vi startede i går. Så biblioteket har både været videnscentral, men jeg synes også, vi har leveret idéer. Vores tekniske udstyr bliver jo brugt i vid omfang herinde, og lærerne har også fundet ud af, at de kan bruge tingene efter projektet det slutter. Har du lært lige så meget her som på skolebænken? Nej, jeg har lært mere her. Hvordan det? Altså, vi har sådan prøvet det på forskellige måder, og man har fået fortalt meget, og man ikke sådan har kedet sig. Jeg tror, at de er kulturbærere, de bliver kulturbærere, de bliver ambassadører for Hedehusene. Altså også det, vi kalder kulturpiloter. De fortæller historierne videre, forældre, venner, bedsteforældre. Det er rigtig, rigtig vigtigt at udbrede kendskabet. Jeg tror ved, at der kommer en større historieforståelse helt generelt, så løfter det den fælles identitet. Det betyder jo meget, at man ikke har delt byen op med Charlotte og så resten af Hedehusene. Og det har vi jo ligesom fået trukket herned ved, at vi har lavet det her på stationen. Jeg synes, det er et fantastisk projekt, vi har været i gang med, og er meget glad og stolt over, at jeg har fået lov at være med. Ekstremt inspirerende. Man kan sige, man vågner op, man får noget inspiration. Jeg vil næsten sammenligne det med at være på kursus. Altså, for mig har det været et kursus. Der er nogle ting, jeg tager med mig herfra, som jeg helt klart kan bruge til i andre henseender i min almindelige undervisning. Det har været rigtig, rigtig spændende og ekstremt provokerende og udfordrende for vores dagligdag og vores hverdag. Jeg har nyt hvert et sekund, må jeg ærligt indrømme. Det er utrolig givende. Også at se ungerne slå sig løs på den her måde. De tror jo, når biblioteket kommer i nærheden af dem, at det bare er en kedelig ting. De får at vide, at de skal læse en bog, og nu kan de så se, at man faktisk kan bruge oplysninger på en helt anden måde. Og at de kan se, når de laver spillet herover, at nogle af de ting, som står i bøger, kan bruges også til skæg og ballade. Det har givet mig det, at jeg er blevet bekræftet i, at børn de er bare så skønne at være sammen med. Der er ikke noget at gøre bedre. Altså, det har bare sådan været super fedt.